Så klokken er altså lidt tidlig om morgenen. Tidlig. Jeg tror, den er over 9:30 eller sådan noget. Men det er stadig tidligt for mig. Jeg er vant til at stå op, når den er 10 eller sådan noget der. Jeg står op klokken 9 i dag. Og det er grund af en ting, det er fordi, jeg gerne vil lave en vlog til jer. For det første. Jeg kan lige forklare efter, at jeg har fundet tøj over her. Jeg bruger altså lige fønsen til at sætte mit hår over, eller bare til at tørre resten af mit hår, for jeg er lige ved at bade. Nå. Interessant, så er det altså det er en fredag i dag, og jeg har rigtig mange planer i dag. Det, der sker i dag, det er, at nu små morfar, de bor nede i sådan en lille landsby, hvor alle kender hinanden. Og der plejer mange at slå græs på sådan en halvtraktor, for at så få penge for det, ikke også, ikke? Så er nogen, der spørger nogle gange, om jeg lige kan lave noget havearbejde for dem, for nu har I set, at jeg kører rundt med byen og slår græs dernede. Så tænker jeg, det vil jeg gerne. Så der er en, der har Oliver, der lige har spurgt mig, om jeg gerne vil ind dernede i dag og ordne lidt af hans have. Det skal ordentligt er, at vi skal køre et jordbærbed over med havetraktoren. Meget simpelt. Og så er der sådan en E3, hvor vi skal hive krul op og sådan noget der. Men jeg tænker bare, jeg gerne vil tage jer med, bare sådan så sket et eller andet, og der kommer en eller anden vlog i det, ikke også, ikke? Ja, jeg vil lige spise nogle morgen. Og så er det det. Jeg har fået arbejdsbukser på, og sådan en hoodie, jeg gerne må gøre på skidt og sådan noget der. Eller sådan der, jeg plejer i hvert fald at køre træk til eller noget. Ja, så er vi her faktisk bare nu. Og ja, nu skal vi bare ned og samle det arbejde. Så, ja. Nå, nu skal I se her. Jeg har fået arbejde om, at jeg skal... Prøv at se. Jeg er klar alt det her først. Men det så sådan her først, faktisk, hvor alt bare var dækket til, nu er jeg foran det her indtil videre. Ja. Nu skal det bare hakkes til det her. Men ja, det er faktisk bare det, jeg skal gøre nu. Og så har jeg fået af ham to energi, det er faktisk meget dejligt. Sådan nogle x-ray her eller sådan noget. Ja. Det smager faktisk meget godt. Her starter vi det. Nu skal jeg lige have sådan her. Og så bare hæve til her. Hvis det ikke er så for godt. Hvad er selvfølgelig? Oh. Sådan. Ja, og det gør jeg egentlig bare nu. Så jeg skulle komme hjem igen alle sammen, og jeg har lavet nogle par ting faktisk, mens jeg ikke lige har filmet helt i hus, hvad klokken var. Den er 14:23, ikke? Og ja, jeg blev færdig der noget, da den var, jeg tror den var 12 eller sådan noget. Så det har taget en 2 timers tid eller sådan noget, men jeg nåede i hvert fald at blive færdig. Og det var rigtig pænt, faktisk. Det synes han. Så ja, men det her det blev en meget, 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 meget kort lille video, og der kommer ikke rigtig til at ske mere i dag faktisk. Så derfor så håber jeg bare, at I sådan lige kunne lide den her video her. Jeg tænkte bare, det kan godt være lidt kedeligt content, men kanalen bliver holdt lidt i gang af det her. Jeg vil bare sige, hvis det bliver meget motorbaseret inde på den her kanal her, så er det fordi, at det er bare meget, meget nemmere for mig lige hurtigt at lave sådan en mave, hedder det. Clips med crosser og knallert og alt det der, fordi det er bare sådan, det er nogle ting, jeg har inde på computeren, og det kan jeg bare lige hurtigt få mixet sammen og så uploadet op til jer, i stedet for at det her det bliver nødt til at gå ud og filme. For jeg kan simpelthen ikke bruge gamle videoer, som allerede har filmet og lagt op. Så derfor så bliver jeg nødt til at filme det her og så lægge det op, ikke også, ikke? I stedet for det andet, det kan jeg bare lige finde på computeren og så lægge op, når det lyster. Så derfor er det meget, meget nemmere for mig lige at gøre det sådan. Men når jeg har mulighed for det, så filmer jeg lige sådan en video her til jer. Men I ved hvorfor, hvis det bliver meget med crosser og knaller og sådan noget inde på kanalen lige nu her, hvis det er. Så ved jeg altså bare, for det er fordi, at jeg har lidt travlt. Så ja, men jeg håber i hvert fald, at I kan lide videoen. Og ses i næste video. Hej.